Conrad, har du spist? Skal mor hjælpe dig ned i seng? Hvad? Hun er bare nede i seng. Conrad, du er ikke så frisk, at du kan få noget dessert bagefter. Kan du det? Skal du så ikke ned i seng? Nej. Nå. Hvorfor skal vi have dessert? Fordi det er Linus' fødselsdag. Hvor skal vi have dessert nu? Lige om lidt, når vi er færdige med at spise frikadellerne, ikke?